og velkommen tilbage. I dag har jeg en time to try for september. Og mærket, vi skal snakke om den her måned, er Nilens Jord. Hvis du ikke kender Time to Try, så er det en serie, jeg laver, hvor jeg hver måned udvælger et mærke, prøver nogle produkter fra, tester dem første gang. Og i dag har jeg 1, 2, 3, 4 produkter, som jeg gerne vil teste for jer. Og mange af jer spurgte, om jeg ikke ville lave på Nilens Jord, så det har jeg gjort. Og Nilens Jord er et dansk mærke, der blev grundlagt i 1982. Og de startede ud med den der lille solpuder i den lerkrukke, som I sikkert kender. Det er ligesom klassikeren. Jeg har ikke selv prøvet den. Jeg synes, den ser utrolig orange ud, så det har jeg ikke tør give mig i kast med. Men mærket er grundlæggende inspireret af egypterne og deres tilgang til make-up, opbevaring og påføring. Og så var de faktisk de første i Danmark til at tage parfumen ud af deres produkter, og det er jo sådan noget, jeg er glad for, fordi jeg synes, parfume er fuldkommen ligegyldigt at have i make-up-produkter, fordi det er bare allergifremkaldende, det gør ikke noget for produktets kvalitet. Deres make-up er også parabenfri, hvilket jeg så måske ikke er så glad for, i hvert fald ikke for de produkter, der har et højt vandindhold, men det er der ikke nogen af dem her, der har, fordi de er alle sammen puder, så det er fint med mig. Men alle deres produkter er også parabenfri. Og jeg har prøvet lidt forskellige fra Nilens Jord igennem tiden. Ikke ret meget. Jeg har prøvet en enkelt mascara, tror jeg. Jeg har prøvet en del af deres børster. Jeg har faktisk 4 børster fra Nilens Jord. Og så har jeg prøvet en mineral foundation engang. Meget lang tid siden. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg synes om den. Det var inden jeg sådan blev rigtig glad for makeup og så videre. De har her på det sidste ekspanderet deres linje ret meget. De er begyndt at producere hudpleje også, som jeg godt kunne tænke mig at teste. Især deres renseolie er jeg ret nysgerrig på, så det tror jeg også, jeg kommer til at teste på et tidspunkt. Men i dag skal det handle om make-up'en, og jeg tror, det første, jeg vil gøre, det er at påføre noget øjenskygge. Jeg har lagt foundation og øjenbryn, og jeg har en øjenskygge her, som hedder Eyeshadow i nummer 624. Og den ser sådan her ud. Det er en rigtig, rigtig flot grå farve, som har en lille smule grøn i sig, ser det ud til. Prøv lige at lave et swatch her. Super, super fin pigmentering umiddelbart. Og jeg tror, jeg vil lave et look med den, så jeg tager min Sigma, hvad hedder den, E25. Dypper i øjenskyggen her. Kommer det over hele øjenlåget. Jeg skal på uni her lige om lidt, så jeg vil ikke lave noget, der er alt for mørkt. Så jeg laver bare sådan et wash of color look, hvor jeg bare smoker farven lidt ud hen over øjenlåget og kommer også ud i globelinjen. Umiddelbart er den ret nem at sprede ud øjenskyggen her. Jeg tror, den får en rimelig metallisk finish på øjet, hvilket jeg ikke synes gør noget. Jeg har faktisk ikke rigtig set en mat øjenskygge fra Nilens Jord af, så det ved jeg ikke, om de har. Den her er i hvert fald med rimelig god shine i. Jeg vil sige, at øjenskyggen er nemmere at swatche, end den er at komme på øjenlåget. Det er som om, at børsten her ikke fanger så meget farve fra selve øjenskyggen, så jeg skal blive ved med at dyppe tilbage i den et par gange. Og det er måske også fint nok for dig, som er nybegynder, hvis der sidder nogen derude, fordi så kommer man ikke til at komme for meget på i hvert fald. Okay, det var sådan set formen på øjenskyggen. Nu finder jeg lige en anden børste og toner den lidt ud. Den var dejlig nem at tone ud i kanterne, og det gav faktisk også øjenskyggen lidt dimension, fordi når du toner den ud, så får den en lidt anden farvetone, lidt mere en varm tone, hvilket jeg synes er fedt, fordi det betyder, at du godt bare kan bruge én øjenskygge til hele dit look. Okay, til mine nederste vipper kommer jeg lige til at bruge den her eyeliner fra Sephora. Det er i farve, den hedder ikke cappuccino, jo den gør. Det er bare en brun eyeliner med noget shine i, den bruger jeg til de nederste vipper. Det her, det bliver et ret fint efterårslook, tror jeg. Okay, og til den våde kant bruger jeg faktisk en gammel eyeliner fra Nilens Jord i farven brown. Og jeg har ikke brugt den her ret meget, fordi jeg mener, jeg husker den utrolig tør, men prøv lige. Det var faktisk ikke så galt, som jeg havde regnet med. Mine øjne begynder altid at løbe i vand, når jeg putter eyeliner på. Det er så sindssygt irriterende. Okay, næste produkt, jeg vil teste, er en mascara derfra. Og den her er i brun. Det er deres Volume Mascara. Og så som sagt i farven brun. Så jeg kigger på den her. Og den har sådan en timeglasformet børste med kunsthår. Jeg elsker kunsthårbørster. Og jeg synes altid, det er vigtigt at prøve en mascara for et mærke. For ligesom at få en idé om kvaliteten af mærket. Jeg synes, mascara siger rigtig, rigtig meget om et mærke. Og jeg har aldrig prøvet at bruge mascara før, så jeg er ret spændt på at se, hvilken effekt det giver på mine øjne, og jeg føler, at det giver nok definition. Men jeg tror bare, at det kunne være sådan en fedt look til efteråret, med de der jordfarver på øjnene, og så rent faktisk en brun mascara. Det kan jeg rigtig godt lide tanken om, så nu prøver vi lige.
Jeg kan godt lide størrelsen på den her børste. Den er stor, men den er ikke så stor, at du klatter rundt med produktet. Okay, det her det er så resultatet med mascara. Umiddelbart så synes jeg faktisk, det ser rigtig, rigtig fint ud. Jeg kan godt lide den brune farve. Den har ikke tørret helt endnu, så jeg er ikke sikker på, hvordan den ser ud, når den er tør. Men den er meget mørkebrun, så det er ikke meget anderledes fra en sort mascara. Bortset fra, at du ikke har det sorte pigment, som naturligt indeholder lidt nikkel. Så hvis du har nikkelallergi, så vil en brun mascara være et must for dig. Jeg synes, du komplementerer den grå farve rigtig, rigtig fedt, og jeg er faktisk ret vild med det her look. Selve mascaraen byggede rigtig godt op på sig selv. Den var lidt våd i formuleringen. Den byggede ikke vildt meget længde, men den byggede rigtig, rigtig fint volumen, og det er også det, der står, den er lavet, så kan du altid komme en længdegivende mascara indunder. Okay, jeg har to produkter mere, og det næste er deres bronzing powder i farven 524, og den ser sådan her ud. Det er en ret lys solpuder med en hel del shine i, ser det ud til. Så sådan det ud, og jeg tænker, at jeg vil prøve at varme mit ansigt lidt op med den, og samtidig være lidt forsigtig. Og jeg bruger en børste fra dem af, bare for sjov skyld og nærstreger, og det er deres Nilens Jord 101 børste fra den der Diamond Collection. Og jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal prøve at lægge konturfarve med den her, om det går, eller om jeg bare skal prøve at varme huden lidt op. Det tror jeg bare, vi gør, fordi jeg tror måske, den bliver lidt lys at lægge konturfarve med. Men jeg tror, den kunne gøre sig rigtig, rigtig, rigtig flot som en blush. Jeg elsker nemlig sådan nogle brunlige blushes. Synes jeg er helt åndssvagt flot. Men jeg har også en blush at teste i dag. Og jeg kan jo dårligt komme to blushes på og så teste dem samtidig. Så det må blive en anden god gang. Men den er ret... I kan se, den giver en effekt. Men igen har vi et produkt, som ikke er alt for pigmenteret. Og jeg glæder mig til at inspicere den lidt tættere på og se, om jeg har glimmer i... hele hovedet nu. Eller om det ikke er så slemt, når det kommer på huden. Okay, nu har den i hvert fald lige varmet huden op, givet lidt dimension. Utrolig nem at tone ud og meget, meget lækker i teksturen. Blushen, jeg har at teste, er deres blush i 704, og den har jeg altså ikke kunne holde fingrene fra. Jeg har ikke testet den, men jeg har kommet til at swatche den lidt. Jeg vil lige lave et swatch for jer også. Og det er en fersk farvet med en masse guld i, sådan lidt Nars Orgasm-agtig. Og jeg skal lige finde et børste at den med. Vi prøver med deres Professional Rouge børste. Jeg tror, man skal være lidt forsigtig med den her, den ser ret pigmenteret ud. Ja, det er den også. Oh shit. No worries, man skal bare blive ved med at blende. Den her blush er virkelig super, super pigmenteret, men den er rimelig nem at tone ud, så hvis du kommer for meget på, så bare gå ind med en større pudderbørste og lige tone det ud. Jeg synes umiddelbart, at tingene ser rigtig, rigtig fine ud på ansigtet. Prøv lige at lave en close-up inspektion. Jeg vil sige, at i det her lys kan jeg ikke se glimmeren på huden, men jeg skal nok rapportere tilbage, hvordan det ser ud i sollys. Nu vil jeg... ordne, hvad jeg ellers skal have i løbet af dagen, og så vil jeg tage ind på uni, og så vil jeg tjekke tilbage i aften, og så give jer mine tanker omkring, hvordan produkterne har holdt på huden. Okay, nu er klokken 20, og jeg har haft min makeup på i 10 timer, og jeg er klar til at give jer min sidste update. Jeg er ked af, at baggrunden roder lidt. Jeg sidder i gang med noget arbejde, skriver nogle blogindlæg, redigerer nogle videoer osv. Så der ser sådan lidt rodet ud lige nu. Det håber jeg er okay. Med hensyn til makeupen, så er min øjenskygge stadig på. Farven er ikke lige så intens, som da jeg først kom den på, hvilket er en smule ærgerligt. Det har nu ikke været specielt varmt eller noget som helst i dag. Så jeg er lidt skuffet over, at øjenskyggen er fadet. Min mascara sidder præcis, som den gjorde, da jeg kom den på. Og jeg synes, mine øjenvipper ser super godt ud. Jeg synes, de har givet... den brune farve har givet en rigtig, rigtig lækker definition, og den fremhæver min øjenfarve på en helt anden måde, end jeg har oplevet en sort mascara gøre før. Blushen er stadig på, som I kan se. Selve farven er ikke lige så intens pink, som den var, da jeg startede, men jeg har stadig noget. Den er tørret ned til sådan lidt ferskenagtig farve. Det er ferskentonerne, som titter frem nu, og så har jeg en masse shine på fra guldglimmeren. Jeg kan stadig se min solpuder, som ligger heroppe ved tændingerne og sådan på den yderste del af min ansigt. Og jeg vil sige, at lige i starten, så kunne jeg godt se, at der var noget glitter op omkring panden, og det synes jeg var lidt nederen, men i løbet af dagen, så er glitteret altså forsvundet. Også ude i sollyset, og jeg vil ikke have noget imod, at der var lidt glitter i, hvis jeg bare havde brugt den som en blush. Men fordi jeg ikke brugte den som en blush i dag, jeg brugte den over hele,
yderste del af mit ansigt var det en lille smule ærgerligt. Om ikke andet, så synes jeg, at den har fungeret rigtig, rigtig fint, og jeg vil overordnet sige, at jeg er super tilfreds med alle de her produkter. Og alle produkterne var utrolig nemme at arbejde med i teksturen, det skal de virkelig have. Hvis jeg skulle vælge mine favoritter af den her omgangs Time to Try, så må det i hvert fald være mascaraen. Den synes jeg simpelthen er rigtig, rigtig god. Hvis du har blå øjne, så vil jeg helt klart måske tage et kig på den her, hvis du har brug for at få fremhævet din øjenfarve lidt, eller bare prøve noget lidt anderledes. Jeg synes, at den brune farve giver et super fedt twist til en makeup, plus at den tilfører vipperne en hel masse volumen. Derudover vil jeg sige, at begge puderprodukter performer lige godt. De holder sig ret længe på huden, og de er pænt pigmenteret begge to. Der er alligevel meget glimmer i til min smag, men det er jo en præferencesag. I hvert fald er der ikke noget galt med hverken pigmentering, holdbarhed eller måden, de ligesom arbejdes ind i huden på. Jeg synes, de fungerer rigtig godt, og jeg glæder mig især meget til at bruge den her solpuder som en blush her det kommende stykke tid. Og vil meget gerne lave en anmeldelse af de her produkter på min blog, hvor når jeg ligesom har testet den lidt mere og kan fortælle jer præcis, hvor lang tid tingene holder. Men initial thoughts, så er jeg rigtig godt tilfreds med de tre produkter der. Taberen i den her omgang, Time to Try, bliver nok øjenskyggen. Men det er udelukkende fordi, at den ikke holder lige så længe som mange af de andre øjenskygger, jeg har prøvet. Nu stiller jeg også meget høje krav til mine øjenskygger, fordi jeg sammenligner dem med Bare Minerals og Urban Decay, som er mine favoritter. Pigmenteringen er helt fantastisk. Jeg havde ikke regnet med, at de ville være så rigt pigmenteret. Den har en rigtig lækker konsistens og super nem at arbejde med. Så hvis du er en, som ikke har din makeup på i 10 timer om dagen, så tror jeg, du vil blive rigtig, rigtig, rigtig glad for den her. Også selvom du har den på i 10 timer om dagen, vil jeg ikke sige, at du skal skippe de her øjenskygger overhovedet. Jeg synes stadig, de er rigtig gode, men du skal bare lige have det i mente, at hvis du har en ekstra lang dag, så skal du måske kigge efter noget andet end lige netop de her øjenskygger. Jeg håber, at I kunne lide den her måneds Time to Try. Jeg elsker at filme de her videoer og udvælge brands og prøve nogle specielle ting fra. Tusind tak, fordi I så med. Husk, at priser og så videre står nede i beskrivelsesboksen, fordi det kan jeg ikke lige huske i hovedet her. Men kig i beskrivelsesboksen for ekstra info. Hvis du ikke allerede har gjort, så husk at klikke abonner og give den her video et thumbs up, hvis du kunne lide videoen selvfølgelig, og stay tuned for flere videoer. Tusind tak, fordi I så med. Stay beautiful. Hej!